komme til. Vi vil lige tage en lille tur på vores hotelværelse. Jo, tak. Welcome to my crib. Indenfor. Tak skal du have. Woo-hoo! Så sidder Mads der ude i cigaretter, drikker bare en lille sæt rundt her. Meget fint. Første toilet. Der kan skide flere mennesker på en gang her. I det her, på det her værelse. Det er meget fint. Dobbelt seng. Meget fint. King size. Og der sagde han ikke en lukkum med jer. Så der er forholdet der. Yes. Meget fint. Det er ordentligt sygt toilet. Mere. Med telefon. Ja. Med telefon, som de kan ringe. Hun tager i loftet. Efter noget mere røvtoner, når man er løbet søvn. Meget fint. Med det her også. I forstørrelse til stress. Er vi sengen herovre? Det er min suite. Meget fint. Meget meget. Meget meget. Små stoler, lidt skrivebord. Lidt fjernsyn der. Crazy shit. Og jeg har Robin Hood og lidt her nede. Ja, ja, ja. De syv små udviklingshemmede. Ja. Du kan se hårmissen, den er oppe i hjørnet op. Sådan op i toppen og sådan. Er der en hårmis med? Ja, du kan se den ørne. Jeg har den der, jeg har den lige zoomet ind der. Ja, en lille hårmis. Team Hårmis. Det er jo maskotten for vores hold. Ja,